Bæredygtig teknologi eller teknologi i en god sags tjeneste har vi her nogle eksempler på. Vi har for nylig oplevet to forfærdelige naturkatastrofer i Asien, og den værste af dem alle sammen i Burma. Et rejselsfuldt militær diktatur, som tilsyneladende ignorerer befolkningen, mens den dør imellem hænderne på befolkning og land osv. osv. Det er en meget trist udvikling. Men det vi har her, det er så forskellige ting, der kan hjælpe i den slags situationer. For det første så har vi LifeStore, som ligger lidt uden for vores normale teknologifokus, men faktisk er en meget avanceret sag, hvor man, og det er jo netop det, der er problemet i Burma nu, at alt vand er forurenet. Det vil sige, at det vi har her, det er, at man kan suge op igennem bunden af kalorius her, og så bliver vandet renset, det vil sige, at forurenet vand bliver lige pludselig til drikkevand. Det her, det er en dansk opfindelse, som vil komme til at redde mange menneskeliv efterhånden, som den kommer ud. Og hvis vi holder os i det danske, så har vi faktisk en anden dansk opfindelse her, som er en præsending, fordi det, der sker nu, det er jo millioner af mennesker, der sover under meget vanskelige forhold under åben himmel og dør simpelthen af malaria, myg og så videre kommer. De er svækket og dermed meget sarte og sårbare. Den her præsending er imprægneret med noget, der bekæmper malaria, myggen simpelthen. Så det vil sige, at når den pakkes ud og bliver taget i brug, så frigives den der gift, som er imprægneret ned i præsendingen. Den er ikke farlig for mennesker, men den er heldigvis og i allerhøjeste grad ikke særlig rar for de der malaria-myg. Så det her, det er nogle gode ting, der vil redde menneskeliv, og de er begge to, som sagt, danske opfindelser. Den tredje ting, som jeg har her, er jo så tilbage i vores vante IT-univers, og det er jo så den omtalte OLPC, One Laptop Per Child, projektet, som skal skabe en ulands PC til $100, altså med dagens dollarkurs 500 kroner. Og det er faktisk tæt på at lykkes, altså det vil sige, at enheden, jeg står med her i dag, står i ca. $150. Og det er på mange måder en interessant nyskabelse. En af de spændende ting ved den er, at den bruger meget lidt strøm. Fordi når vi taler bæredygtighed, så er det faktisk en af de ting, som vi i IT-branchen ikke behøver at være særlig stolte af. IT-branchen har et CO2-udslip på ca. 2% af verdens samlede CO2-udslip. Det vil sige, at det kan godt være, at vi går og tror, at det her det er sådan ret miljørigtigt. Men hvis vi kigger på vores samlede univers af IT-produkter, så er der et CO2-udslip, der svarer til flyindustriens CO2-udslip. Så derfor så er der i allerhøjeste grad brug for, at vi bliver mere miljøbevidste omkring både genbrug og så videre, men så sandelig også omkring strømforbrug af de her typer af enheder, som vi arbejder med. Og OLPC'en er også på det område førende, fordi at en typisk traditionel bærbar, den bruger ca. 50 op til 75 watt, når den kører. Men den her lille fætter her i Brio-designen, som vi har til at stå på bordet her, den bruger faktisk ikke mere end 3 watt, så det vil sige, at den er bæredygtig. Og er med til at danne en ny tendens for, hvor lidt strømforbrug man kan slippe afsted med i de her typer af enheder. Det har jo sådan en gratis sidegevinst, der hedder, at i løbet af 2-3 år, så vil det være ganske normalt, at den traditionelle bærbare, den holder cirka 10 timer på en opladning. Så bæredygtig teknologi, både teknologi, der redder menneskeliv, og teknologi, som viser vejen frem i forhold til reduceret strømforbrug og CO2-udslip, er igen et meget spændende afsnit, og Danmark spiller en vigtig rolle i den her sammenhæng.